Velkommen til denne video, hvor jeg viser jer, hvordan I enkelt og simpelt kan registrere tid på et projekt. Vi er nu på forsiden af vores service-app, og jeg går ind under Registrer tid i venstre hjørne. Herinde under har jeg alle mine forskellige projekter, som er oprettet i jeres ERP-system, og jeg kan fx gå ind og sige Renovere køkken. Her vil jeg så gå ind og vælge en projekt, som ligger under, jeg kan sige Udskifte køleskabet. Her har jeg så mulighed for at gå ind og vælge min kategori, jeg arbejder under, hvilken sats er det, jeg skal arbejde til, og jeg vælger montage, normaltid. Jeg kan selvfølgelig vælge datoen også, og så kan jeg vælge, hvilke ressourcer, der eventuelt skulle være nødvendige at bruge. Jeg kan gå ind under alle, og for eksempel vælge at sige, at jeg har taget bil 1. Går jeg tilbage igen, vælger jeg, hvor mange timer har jeg arbejdet på projektet, og det kunne for eksempel være 6 timer. Når jeg er færdig med det, siger jeg gemme. Får et overblik over, hvad det her, jeg har lavet. Og her vil jeg så også kunne tilføje en notits, hvis for eksempel der er nogen, der har været syge eller andet. Det siger jeg OK til, og vælger til sidst gem.